dommerens tro, det var for en sterut. Enten var han fra udlandet, eller også var han fra Amerika. Jeg forstår det simpelthen ikke. Hvad er det, du ikke forstår? At det skal væk alt sammen. Den her gamle gårdsplads og bygningerne. Stedet, som har været familiens hjem i generationer. At I kan få jer selv til det. Man kan ikke bremse udviklingen. Tiden er løbet fra sådan noget som det her. Produktionen af kirsebærvin, det kan jo ikke engang forrente sig. Nej, fordi det ikke er blevet passet. Jørgen siger også, hvis det er Jørgen Knudsen, du mener, så har han ikke noget at skulle have sagt. Ja, der selv ansat ham som bestyrer. Ja, på Sofienberg. Men han skal ikke rode sig ind i noget her på vingården. At du finder dig i det, Johan. At du finder dig i kritik fra den personage. Du er alt for skikkelig. Det er du til gengæld ikke. Hvad fanden var det for nogen? Ja, de er hverken fra udlandet eller Amerika. Nej, de er fra Næstved. Nå, det fik nuller i den gale hals. Altså, den hest, den går rundt og er skide fuld altid. Ja, spiller ingen rolle. Fuldskab går over, lille Morten. Det gør dumhed ind. Kom. To. I er klar over, at disse byplanstegninger er strengt fortrolige. Så ikke et ord om det til nogen, vel? Naturligvis ikke. Vil det sige, at kommunens borgere normalt intet ved om, hvad der kommer i inderzone, og hvornår det sker? Ja. Jamen, hvorfor? Ja, undskyld, jeg spørger så dumt. Af hensyn til jordspekulation. I det øjeblik, gården her kommer i byzone, vil jordprisen ryge helt i top. Og kommunen er meget interesseret i at købe. Det ved jeg alt om. Se på hele dette område her. Der bliver der altså villabebyggelse. Og syd for linjen, der bliver der højhuse, og herover der bliver der supermarked og cafeteria og plads til parkeringsplads. Kom ind.